Goddag og velkommen. I dag skal vi høre lidt om arternes udvikling. Ingen mennesker eller dyr er helt ens. Ikke engang afkom fra forældregenerationen er ens, og det skyldes de her små DNA-strenge, som ligger i nogle par heroppe i profase 1. Der er 8 DNA-strenge med en masse koder inde i strengene, og de ligger så i de her små par. Og mens de ligger i de her par, så bytter de små dele af sig selv ud imellem hinanden, hvilket gør, at hvert individ er forskelligt. Og de par, der simpelthen bliver dannet heroppe i, de kommer så igennem metafase 1, anafase 1 og telofase 1. Så kommer vi ned i meiosen, og så kommer de igennem profase 2, metafase 2, anafase 2 og telofase 2. Og hernede i telofasen, der bliver der dannet 4 forskellige kønsceller. Og de celler, eller de DNA-strenge, de par, der blev lavet op i profasen, de går så igennem udviklingen og kommer ned og bliver så grunden til, at hvert individ er forskelligt hernede i kønscellerne. Afhængigt af, om det bliver en dreng eller en pige, så kan de her kønsceller hernede i telofase 2, de kan så enten blive til ægceller eller til sædceller. Genetisk variation, det forekommer ved, at der hos det enkelte individ sker genmutationer, og basesekvensen i det enkelte gens DNA ændres. Mutationer kan have forskellig betydning for det protein, som genet koder for, hvis der så for eksempel som her er en udskiftning, hvor at det så kommer til at stå stop i proteinet. Det betyder så, at proteinet ikke længere dannes. Og i de fleste tilfælde, der vil en mutation som der, hvor der står stop, det vil ikke rigtig have nogen betydning, fordi at vi som mennesker har så mange proteiner i vores krop, og der hele tiden bliver dannet nye. Men hvis nu der forekommer en stopkode i nogle enkelte tilfælde, så kan det så have en stor betydning, og for eksempel give den person sukkersyge, fordi at man ikke længere får dannet det enzym. Naturlig selektion, det er noget, der forekommer hele tiden. Og i den naturlige selektion, der kan vi så inddrage Darwins evolutionsteori. Darwin her, han mente så, at ved at en art ligesom skulle kæmpe for at overleve, så bliver man nødt til at tilpasse sig. Så hvis nu, at der for eksempel kommer alle de her finker, så er de delt op efter her, hvem der spiser insekter, hvem der spiser knopper og frugter, hvem der spiser frø, hvem der lever på en kaktus, på jorden og på trækroner. Og det er så fordi, at når der kommer for mange af en vis art, så bliver nogle af dem nødt til at tilpasse sig til nogle andre omgivelser, for at kunne overleve. Og de bliver nødt til at tilpasse sig, så der er nok føde til alle. De bliver nødt til at tilpasse sig til de klimatiske forhold, og til de eventuelle rovdyr, der er ude efter dem. Så det er hele tiden med at sørge for at overleve. Som vi allerede ved, så har mennesket rigtig stor betydning for den naturlige selektion, fordi vi går ind og påvirker den. Og det ses blandt andet rigtig tydeligt på for eksempel birkemåler, eller på natsværmer, som de hedder. Hvis nu at de her birkemåler eller natsværmer, de bor i et område, hvor der er rigtig meget forurening, så bliver de birketræer, som de lever i, deres bark, den begynder så at blive mørk. Og hvor at birkemåler naturligt ville have haft den her lyse farve med nogle mørke aftegninger, som ville have passet til barken på et birketræ, hvor der ikke var så meget forurening, de blev så nødt til at udvikle sig og få en helt anden farve for at tilpasse sig til de omgivelser, de har, så de ikke er så tydelige for andre rovdyr, og sådan at de ikke bliver til føde. Når det så er, at de her birker, eller natsværmer, de skal tilpasse sig, så er det så ved, at dem, der tilpasser sig hurtigst, de får så lov til at overleve ved, at de ikke bliver spist af de andre rovdyr, der er der. Og på den måde kan de så få lov til at få afkom. Og de, der så bliver spist, og ligesom ikke har fået lov til at tilpasse sig, de får så ikke noget afkom, og derfor bliver deres slags ikke ført videre. Geografisk isolation har rigtig meget at sige, når det kommer til en arts udvikling. Og det kan det for eksempel have ved, at hvis nu, at vi har en familie heroppe, nu siger vi lige, at den lyse natsværmer her er Sverige, og den mørke hernede er Danmark. Så hvis nu, at ham her,
han har en familie oppe i Sverige. Og han så på en eller anden måde kommer til Danmark og efterlader sin familie oppe i Sverige, så har han ikke længere mulighed for at parre sig med sin familie. Det lyder virkelig forkert. Og derfor bliver han så nødt til at gå ud og finde nye parringspartnere. Og det fører så til, at de familiemedlemmer, der er efterladt heroppe, de vil jo så blive nødt til at kun kunne parre sig med hinanden, og de vil derfor mangle hans genkoder og alt det, han ligesom har. Og efter mange millioner år, så vil det så måske kunne ende med, at den familie, der var efterladt i Sverige heroppe, de er blevet enten til en helt ny race, eller hvis der er gået rigtig mange millioner år, at der så er gået der så er kommet en helt ny art ud af det. Hvor at ham, der så kom til Danmark, han måske også er kommet til en ny, eller er kommet under en ny race i arten, eller måske også er blevet til en helt ny art, ved at man igennem de års udvikling hele tiden kommer med mutationer, og de så bliver arvet videre, eller nedarvet til afkommende. Så er vi nået til, hvordan mennesker påvirker den naturlige selektion ved hjælp af kunstig befrugtning. Og det er simpelthen igennem reagensglasmetoden, vi tænker på her. Det er, hvor at kvindens æg bliver lagt i reagensglasset, og så der bliver tilsat 100.000 sædceller ned til ægget. Og når så at en sædcelle har fundet vej ind til ægget, så kan man så igennem et mikroskop efter nogle timer begynde at så se 2 lyse cirkler i ægget, hvilket kaldes for prokerner. Og de her 2 prokerner, det er altså bare, hvor at der er en prokerne fra sædcellen og en prokerne fra ægget. Og i løbet af de næste timer, så vil de 2 celler, de vil så smelte sammen. Og befrugtningen, den er så fuldført. Og så det befrugtede æg, det kan så sættes op i livmoderen på en kvinde, hvilket så, eller efter det så har delt sig 1-3 gange, og de celler, der så er inde i ægget, så vil være 2, 4 eller 8 celler. Så bliver de så til celleklumper, og de celleklumper, de hedder præembyorer, og det er så dem, der sættes op i kvindens livmor. Og det er jo så det, der kan gøre hende gravid, men at det ligesom er kunstig befrugtning, det er også noget, altså det påvirker også den naturlige selektion ret meget ved, at hvis nu, at der er 2 folk, der ikke kan få børn, så er det måske fordi, at den ene ikke har nok egenskaber til, at det skulle være muligt. Altså, hvis nu ikke han er stærk nok, hvis nu man tænker på det ligesom fugle, så er der måske en fugl, som bare ikke har nok gode gener i sig, som skal nedarves. Og så derved kan han så ikke få børn. Men ved hjælp af teknologien, og ved hjælp af de redskaber, vi har nu til dag, så kan det så lade sig gøre at få et barn ved hjælp af kunstig befrugtning, hvilket man så ikke benytter sig af i dyreverdenen, eller hvad man har benyttet sig af før. Ja, det var så det.